Jeg hedder Paula Gabriela Alvarez Larraín, og jeg er født i 1970. Jeg kom til Danmark som 4-årig i 1974, kort tid efter kuppet i Chile, som var den 11. september 1973. Mine forældre havde egentlig ikke været politisk aktive, men min far var officer i den chilenske flåde under kuppet, og havde fra starten gjort det klart, at han ikke ville være med til et eventuelt kup mod den demokratisk valgte præsident. Det betød, at han blev fyret lige efter kuppet, og så troede han jo, at han var en af de heldige, fordi han gik ud og arbejdede som civil helikopterpilot efterfølgende. Men det viste sig så, at de begyndte at køre en klapjagt på de gamle officerer, for at sikre sig, at de holdt deres tavshedspligt, om jeg så må sige. Og i den forbindelse blev min far fængslet nogle måneder efter militærkuppet, og der kunne han godt mærke, at det var nok ikke sikkert at blive i Chile. Det betød, at han måtte tage den lidt svære beslutning at flygte ud af landet sammen med hele sin familie, det vil sige min mor og min søster og jeg. Vi flygtede så til Danmark, og helt tilfældigvis havnede vi i Danmark kort tid efter, men det var jo ikke meningen, at vi skulle blive i Danmark. Det var hele tiden meningen, at vi skulle hjem til Chile igen. Og derfor blev jeg i Danmark opdraget til at både at tale spansk, men også at huske på, hvor jeg kom fra. Og vi fik hele tiden at vide, at vi skulle hjem og bygge vores land op igen, når diktaturet på et eller andet tidspunkt blev afløst af demokrati. Men der gik rigtig mange år, inden at diktaturet faldt. Der gik faktisk 17 år, og det er rigtig lang tid i en families liv, og navnlig i unge menneskers liv. Så jeg var jo blevet næsten voksen, da der var en mulighed for at komme tilbage til Chile. Vi besøgte Chile i 80'erne, mens der stadig var diktatur, men der var landet allerede begyndt at blive meget anderledes, og vi var begyndt at blive meget anderledes. Min søster og jeg, vi talte dansk og havde danske kammerater og følte os godt hjemme i Danmark. Så når vi kom til Chile, så synes vi alligevel, at de andre, vores fætre og kusiner, var meget forskellige fra os. Selvom at det var dejligt at se så meget familie, og vi egentlig havde lyst til at flytte tilbage på det tidspunkt, men det kunne ikke lade sig gøre. Da så demokratiet kom tilbage til Chile, der var jeg blevet så stor, at jeg var på vej ind og læse min uddannelse som journalist, og der kunne jeg ikke bare rejse, følte jeg ikke. Og så på et tidspunkt, jamen så kom drømmen om at vende tilbage til Chile længere og længere væk. Men ikke for min far. Han var simpelthen nødt til at flytte tilbage på et tidspunkt, og det gjorde han så også kort tid efter, at det kunne lade sig gøre for ham. Det betød jo så, at vi blev spredt over 2 kontinenter, og det har i virkeligheden været den største konsekvens af vores flugt fra Chile. Det har været, at vores familie blev splittet af det, fordi at diktaturet varede så lang tid, som det gjorde. Havde det varet 10 år, så havde vi nok været tilbage i Chile, og det var der nok rigtig mange chilenere, som havde gjort, fordi vi var jo glade for vores land. Det var jo ikke derfor, vi flygtede derfra. Det var ikke fordi, vi ikke kunne lide vores land, eller vi ikke havde en masse familie og venner i landet, men simpelthen fordi det ikke var sikkert at være. Så efter cirka 20-25 år, der stod det klart, at Danmark var det sted, jeg skulle være og blive. Og det var egentlig først, da jeg var i starten af 20'erne, at jeg begyndte min egentlige integrationsproces i Danmark, altså hvor jeg selv accepterede, at nu skulle jeg altså være dansker resten af mit liv. Og i dag, der er drømmen stadig intakt, et lille bitte sted inde i mig, hvor der sidder en Paula og siger, hvor kunne det dog være dejligt at flytte hjem til Chile en dag, men det bliver mere og mere en utopisk drøm.